går i Grønne Gade i Aarhus, og folk de kalder mig for Pladen. Jeg er 38 år gammel, sjov og glad og hjælpsom, hvis man kender mig bag facaden. Nogle folk de siger, jeg har jord i hovedet, men jeg er sandblæser, så har vi balladen. For jeg blæser på, hvad folk de siger, og hvis de har penge, så kan jeg også blæse på facaden. Først var jeg på AC, men nu sidder jeg på WC, så kender vi balladen, ja. Jeg ligger i en medisterpølse med brun sovs, ja, så kender vi maden. Siger, jeg skal gøre, hvad de siger. Yeah. Så smadrer jeg. For inde på Café Aarhus er det mig, der styrer alt det med svampe og LSD. Ellers får de en på pladen. Jeg har mig et kolonihavehus. Ja, det ligger lidt længere op ad gaden. Så vil jeg finde mig en flippertøs, som kan føde mig børn og ordne aftensmad. Jeg vil bygge mig et ekstra værelse, hvor jeg kan lukke hende ind, for jeg gider ikke høre på balladen. Mit navn er Pladen, men jeg er sandblæser fra Grønne Gade. Ja, mit navn, det er Pladen, og skal du have ordnet facaden, så er det her, det sneer.